Jeg hedder Anders, og jeg arbejder på Rolf Schmidt Industriplast i Kolding. På en fabrik, hvor jeg har været i 20 år. Vi er 45 medarbejdere. Vi har et tohold skift, hvor vi kører daghold og aftenhold. Vi arbejder i plast, og det er termoplast, som er fødevaregodkendt. Vi arbejder til medicinalindustri og til fødevare og bryggerier, hvor vi laver komponenter i alle mulige forskellige størrelser ud af råmateriale. Vi får savet op, og så bearbejder ind i vores CNC-maskiner. Vi begynder at kigge på robotter for 10 år siden, og er lidt nervøse for at lave en helt stor investering i robot. Så vi starter med at købe den helt lille, en kollaborativ robot. Fordi vi har toholdsskift, så har vi fra klokken 1 om natten til klokken 6 om morgenen, der har vi nogle timer, vi ikke får udnyttet. Så vi vil gerne udnytte den der nattetid. Og så hvis vi er lidt færre på arbejde, så kan man også få en maskine til at køre ved at få en robot til at lave skiftet i maskinen. Jeg startede med at tro, at vi kun ville køre 200 styk og 500 styk, men nu er vi helt nede og sat op til robot på 10 styk. Ja, lige så snart vi har sat op til robot, så får vi hænderne fri til at køre med en anden maskine. På Rolf Schmidt er vi altid interesseret i at finde nye løsninger og prøve noget nyt og se, hvad der rører sig ud på markedet, både på CNC-maskiner og robotløsninger. Og vi har kørt med en type robot i nu 10 år, hvor vi har flere af dem, og så skal vi se, om der er noget, som der er lige så godt eller måske bedre. Og så har vi undersøgt Dosan-robotter og har købt en ved United Components. Vi er rigtig glade for robotten. De fleste har berøringsangst for nye styringer og nye robotter. Men fordi vi udvikler os hele tiden her og prøver noget nyt med maskiner og styringer, så er vi ikke så bange for at prøve en anden robot. Og det har vist sig, at det er overhovedet ikke noget problem for dem, der betjener de andre robotter, og så også kører med Dosan-robot. De er jo lavet meget brugervenlige, de her skærme og den måde, programmet er bygget op på. Det er meningen, at det skal være nemt at komme hurtigt i gang. Vi har 10 robotter. Vi har 7 kollaborative robotter, og så har vi 3 industrirobotter. Vi vækster antallet af medarbejdere er det samme, men vi køber flere maskiner, fordi vi kan holde flere maskiner i gang, når vi har robotter.